Det vi har fundet ud af, og det er sådan et andet eksempel, det vi har brugt, det der med, kan I huske det første lean-princip, hvad var det? Identificere kundeværdi. Og som den virksomhed vi er, og det kan være anderledes for jer, er det faktisk ikke, som jeg måske troede først, jamen det er når vi har fingrene på tasterne og skaber koder. Nej, vores primære mål, som den konsulentforretning, den udviklingsforretning vi er at forbedre investering for vores kunder. Kan I følge mig det? Og derfor vil jeg lige kort bruge 2 minutter på, hvad er så sådan en investering? Hvad afhænger den af? Vi er enige om, at nu laver jeg et lille eksempel. Jeg kan investere 10.000, og det projekt giver mig et afkast på 100.000. Eller jeg kan investere 100.000, og så får jeg et afkast på 1 million. Hvilket projekt skal jeg investere i? Har du knappet på kapital? Hvor mange penge har du? Ja. Hvor mange penge har jeg? Ja, det er meget. Ja, du vil nok sige så, hvis jeg skal fortolke dig, jamen så hvis jeg har knaphed, så vil jeg hellere sprede min risiko, og så tage den der, ikke også? Du starter med, så kan du lave den der. Ja, ikke også? Fordi så har vi råd til det næste. Hvis vi lægger, det er det der med at lægge alle sine æg i en kur, ikke også? Godt. Nu siger jeg så, det der, det får jeg om 5 år. Og det her, det får jeg om 2 år. Hvorfor vil du så investere i? Hvis jeg kunne, så ville jeg selvfølgelig tage nummer 2. Ja. Ja. Det er nemlig rigtigt. Det første er nemlig også cashflow. Har vi overhovedet råd til det? Det er en knaldgod forretning, cost-benefit, men lige netop det, jeg snakkede om før, kunne jeg måske lægge det ind i noget andet, fordi det er vigtigere. En investor i noget IT overvejer også, har jeg overhovedet råd til det? Det er godt, du kommer med det, men jeg har bare ikke råd til det. Og jeg dør inden, altså den æder min egen kapital op, eller hvad det nu gør. Nu sætter jeg en 10% chance for, at det lykkes. Og den deroppe har en 90% chance for, at det lykkes. Hvad så? Så skifter vi igen, ikke også? Jeg køber lotto for eksempel. Ja. Hvad jeg vil fortælle med det her er, at når vi skal vælge, hvilket projekt vi skal investere i, det vil sige, at vi står her et eller andet sted og har et eller andet forretningsbehov, vi synes, vi gerne vil have løst, indtil den dag, hvor vi så får den forretningsfordel, så er der den her typiske cash-kurve her, at vi investerer i noget, i håb om, at vi får et eller andet benefit, en tilbagebetaling. Og det ene er forholdet mellem de to. Det næste er, hvor hurtigt får vi det benefit. Fordi i disse tider er det selvfølgelig ikke så dyrt at låne kapital. Hvad hørte jeg sidst, man kunne få minusrenter nu, for overhovedet at komme i gang med at låne nu. Det er nogle særlige tider. Men den sidste faktor er jo også, og det er den, vi er præget af, kvæg den kurve, jeg lige har visket væk, det er den usikkerhed, vi ganger på. Ja, godt. Så IT-udvikling er for mig IT-investering. Om det gælder for jer, ved jeg ikke, men det er i hvert fald under de her overskrifter, jeg vil gerne gå videre med det, jeg gerne vil fortælle. Kan vi være enige så vidt? Ja. Ja? Det er godt.